Så nu er jeg i gang. Hvad? Nu er jeg i gang med at lave en. Hvor flot. Og jeg er sindssygt træt. Prøv at snakke lige, så kan du selv, så kan du prøve at høre det bagefter selv. Hvor mange venner du har? Hvad? Du har mange venner. Ja, på Skype. Christian. Hvad? Skal du Christian Kort? Det er 44 kanal. 44. YouTube-kanal. Ja. Come on! For helvede, dine mand. Hold da helt op.